får vi lige hældt lidt portvin i glasset, fordi så er første ret. Et ordentligt glas portvin. Jeg er lidt vild med portvin, okay? Så inden Maja hun bliver for fuld, så synes jeg lige, vi skal kaste over til dig, Daniel. For du er færdig med den første ret her, som var noget portobellosvampe med noget hvidløg, og var det noget pesto, persille? Persille, simpelthen. Hvidløg, persille, og så olivenolie. Ja. Meget, meget, meget simpelt. Og det smager jo fantastisk. Det synes jeg. Jeg tror, den eneste, der ikke bliver glad for det her måltid, det er min kæreste, når jeg kommer hjem til hende. Når hun kommer hjem til mig, og jeg skal lægge i ske med hende. Det tror jeg ikke, hun bliver så glad for. For der er ret meget hvidløg på. Men det smager fantastisk. Bestemt. Det er sådan en blød, cremet bund. Den er faktisk blevet til champignon, ikke? Ja. Champignon. Portobelloen. Jeg gør simpelthen alle de her svampe til en champignon. Jeg degraderer dem totalt. Men ja. Men det smager virkelig, virkelig lækker. Og apropos svampe, om så er det champignon eller portobello. Så var du på svampejagt i dag, Maja. Ja, det var og jeg der med... der mødte du, Mathias? Ja. Og Mathias, han er biologistuderende, og jeg skal skrive sin bachelor her til vinter. Så han ved godt noget om tingene, faktisk. Og det kan man altså også helt sikkert godt høre her. Vi starter lige med et klip, med, hvor han fortæller os, hvad han faktisk har med allerede fra starten, da jeg møder ham. Altså, hvad han har med i kurven. Og Mathias, du har faktisk allerede gået lidt i gang, kan jeg se. Jeg har også snydt lidt hjemmefra. Har du også snydt lidt hjemmefra? Ja, fordi jeg har en skov hjemme med mig selv, hvor vi har noget lærkrørhat, som er en ret god spisesvamp. Det er sådan en gul fidus. Den er nemlig sådan helt gul, så den ser sådan lidt giftig ud. Og sådan meget slimet på overfladen. Må jeg mærke? Ja. Ja, det er den lidt. Men den har jo de her rør på undersiden, som er ret genkendeligt ved de fleste af spisesvampene i Danmark. Der de har de her rør her. Så de fleste de tænker også, at en svamp, hvis den har rør, så kan den spises. Men der er også en meget giftig svamp i Danmark, som har rør. Okay. Så man skal stadig kunne kende sin svampe. Og han siger, at man skal kunne kende sin svampe. Og det er der en god grund til. Fordi man skal passe på, at der ikke er nogen af dem, der er giftige. Og jeg var meget nervøs for, at de var giftige til at starte med. Altså, hvad man nu samler. Er man ikke sådan lidt en lille smule bange for at tage noget forkert? Bare røre ved dem? Jo. Altså, bange for at dø? Altså, det var jeg til at starte med, og til sidst så sluttede jeg med at bare tænke, kan vi ikke bare tage noget med hjem? Men altså, hvis I kigger over på tallerkenen med svampene, så er der også nogle af dem, der ser lidt sjove ud. Og der er faktisk også nogle giftige svampe i Danmark. Men så var det jo godt, jeg havde ham med, Mathias her. For han kunne fortælle mig, at der er en svamp, der hedder satans rørhat. Så længe det ikke er røvhul, så er det vel... Ja, men satans rørhat, og der har man altså navngivet svampe ret klogt. Fordi satans rørhat, det er simpelthen en svamp, man bare ikke skal spise. Hvordan ser den ud? Sagde han det? Jeg kan simpelthen ikke huske. Jeg synes, de lyder ens jo. Jeg blev ved med at kalde dem champignoner. Der er jo nok grund til. Men jeg kiggede lige lidt på svampe inden, fordi jeg tænkte sådan, jeg har hørt det her med, at der er ret mange, ikke ret mange, men der er i hvert fald nogen, der dør af at samle de her svampe. Og der fandt ud af, der er noget, der hedder en grøn fluesvamp og en snehvid fluesvamp, som er dem, folk ofte går galt i byen med. Fordi de er rigtig, rigtig giftige. Det er sådan noget, hvis du tager en lille bid af sådan en grøn fluesvamp, det fortalte Mathias, og dem kan man altså finde i Danmark, så bliver man mega syg. Bare sådan en lille bid. Så hvis du spiser meget af dem, så sagde Mathias godt, at man kunne... Ja. Men det er jo ikke sådan, at der er millioner af mennesker, der er døde af de her fluesvampe. Folk holder sig fra den røde, som de kender. Den røde fluesvamp med de hvide prikker på. Men den grønne og den snehvide, der er 10 mennesker i Danmark, der er døde inden for de sidste 100 år. Så det er jo ikke det er et menneske per 10. Ja. Det er ikke sådan voldsomt. Nej, det er det måske ikke, men det er stadigvæk træls at få det dårligt. Nå, men jeg fandt i hvert fald også ud af, at de ikke var så slemme igen. Alle svampene. Og vi går på det næste klip, så går vi i gang med vores svampejagt. Så tænkte jeg, at vi skulle prøve at finde nogle kantareller, når vi er herude. Dem skulle der kunne være nogle stykker af herude. Jeps. I Marselisborg, hvor vi faktisk lige nu står og kigger ud over noget smukt hav med sol og flotte orange farver. Og... Jamen, det er jo en perfekt dag, tænker jeg. Så lækkert vejr til at gå på svampejagt. Hvad kigger man ellers efter, når man skal på svampejagt? Lad os bare begynde at gå. De fleste svampe, de er jo sådan i løv, sådan blandet løv og nåleskov. Så vidt jeg sådan der kunne læse frem til os, så er de fleste sådan, af de gode spisesvampe, de er faktisk i nåleskov. Okay. Og det er der faktisk ikke så meget af herude i Marselisborg. Nej, hvad kalder man den her slags skov? Jamen det her, det er jo en bøgeskov, stort set jo. Men fordi vi ligger så tæt på havet, så kan jordbunden herinde godt blive lidt mere sur end i en normal bøgeskov. En sur bund? En sur bund. Det er godt for svampe, eller hvad? Det kan svampe nemlig godt lide. De kan godt lide sure bunde? Ja, nå. Det kan de fleste. Det lyder helt fjollet. Ja. Men i en sur bund, hvad gør det for svampen? Jamen, den får de helt rigtige forhold til at kan vokse godt, og
og ligesom giver den en god mulighed for at optage næring fra jorden. Og de fleste svampe, de vokser jo sådan på nedbrudt træ. På træ, der er dødt og ved at blive nedbrudt. Der vokser de fleste svampe på. Og der er der også nogle af de spiselige, der vokser på det. Og som man nok kan høre nu, så er vi kommet ned til vandet. Helt ned til vandet. Er det hernede, vi skal finde svampe? Nej, men det er så hyggeligt hernede, er det ikke? Jo, det er det. Utvivl. Der er ret flot. Et par måger, der lige sejler lidt rundt. Præcis. Og et par stykker derude og sejler kajak. Ja. Så. Men jeg tænker, at vi går ind i skoven, så ved jeg nemlig, at der er et sted, hvor der er et lille stykke med nogle nåletræer. Så man har ligesom sine gode steder, eller hvordan? Ja. Okay. Men så lad os da komme op igen. Det gør vi. Og Mathias, han fortæller mig nogle af de her gode steder, hvor vi skal gå hen, og hvad vi skal lede efter, og hvad vi ikke skal lede efter. Nu er der sådan kantareller for eksempel. Dem er der jo et par arter af. Og de mest almindelige, altså orange kantareller, de smager faktisk ikke noget. Okay. Så det der med, at folk kantareller, yes, det var kæmpe gode spisesvampe. Ja, det kan man bare finde anden plukker. Nå, okay. Så hvad for nogen skal vi så kigge efter? Jamen, det er tragtkantareller. Okay, de er rigtig gode. Ja. Men er der ellers nogle ting, man kan holde øje med, for at se, er der nogle farver eller mønstre eller noget, som er godt? Jamen, som regel, så er det med så mange andre ting. Sådan skrigende farver, så hvid og gul og sådan. Det skal man måske lige tænke en ekstra gang over. Okay. Hvor sådan mørkebrun og sådan, det er jo ikke sådan farver, som skriger i øjnene. Så der kan man godt lige, der er der en del af dem, som man kan lukke til spise. Hvordan kan det være, at det er dem med de skrigende farver, der er dem, man skal holde sig fra? Jamen det er jo sådan, i naturen, der foregår det jo på den måde, at dyr eller blomster og svampe, sådan, der gerne vil leve længe, de tænker, jeg skal ikke spises, så hvis jeg nu gør mig skrigende i farverne, så spiser dyrene mig ikke. Fordi at i naturen, der fungerer det jo tit med, at dem, der har de her skrigende hvide og gule farver, så er det fordi, de er giftige. Og så vil dyrene ikke spise dem, fordi det har de ikke interesse i. Og det er der så nogle svampe, selvom de ikke er giftige, gør sig brug af. Okay. Så de også laver den der hvide farve. Men så er der dem, som der simpelthen bare siger, spis mig, spis mig. Så er det dem, der synes, det. Ja, det går nok. Nu kravler vi op ad sådan en trærådssti nærmest. Så kantareller, de var ikke så spændende, som de kunne være. Lige de her kantareller, orange kantareller, som vi fandt her, de var lidt kedelige. Og de steder, vi prøver at gå hen, det er sådan nogle steder, hvor der er sur jord og nåleskov og åben skov, men ikke for åben. Men hvad betyder det her sur jord? Ja, jeg prøvede også at finde ud af det, men jeg tror, det er ligesom sådan noget sur basisk vandfest der. Okay, på den måde sur. Så ja, ikke jeg sådan, prøvede at spille så klogt derude og samle svampe i dag. Men altså, nu har vi jo fundet kantareller, men de her taberkantareller, som der bare er fyldt. Jeg havde faktisk taget nogle med hjem til dig, Daniel, men de forsvandt lidt på cykelturen hjemme. Det er jeg glad for i hvert fald. Er det okay, hvad der sker derovre i gryden? Jamen, det syder og bobler faktisk i studiet. Og det var ikke så længe, så vi rister lidt bacon af også. Ligesom til at toppe den her forret. Det er lidt et mellemmåltid, det vi er i gang i nu. Det er en svampestue, som, hvor jeg har bagt lidt franskbrød, som jeg bager selvfølgelig også selv nede på Nilbro. Så det har jeg taget med til os også. Og nu så jeg også lige før, at du sneg noget portvin ned i svampestudien derovre. Jeg må sige, jeg er jo nødt til, når der er købt en hel flaske portvin, er vi nødt til at komme det i den. Men det er altså fantastisk til, og det gør, at det sætter simpelthen det her lige prikken over i, specielt med svampe. Man kan også gøre det simpelthen, men mange gange hvis du har, så udvander man simpelthen, når lige kommer først godt, man ligger det simpelthen måske et døgn, kan svampene godt faktisk ligge i portvin. Okay. Så tager man dem op, og så faktisk tilbereder dem derefter. Fordi de suger faktisk fantastisk, og det her portvin, det har en fantastisk sødme. Hvad skal det være for en portvin? Det skal helst gerne være en ruby. Den skal have noget sødme, den skal have noget kraft, og så på den måde, der er den klar vinder, det er rubyen. Og hvor kan man finde sådan en? Det kan du finde i alle supermarkeder. Så er vi der på plads. Og nede i din gryde, der ligger der en svamp, som er lidt særlig. Og det er den svamp, som vi skal høre om lige om lidt. Og det særlige ved den svamp, det er, at når man trykker på den, så bliver den. Og hold nu fast, kære lytter. Der lytter lige nu til den tændte time på omløb.
Kendlyd, undskyld. Og trykker du på svampen, så bliver den blå. Altså sådan helt smølfeblå. Lige der, hvor du trykker, lige sådan ligesom nu, sætter jeg min finger ned, og hvis jeg klemmer hårdt nok til på din arm, så får du et blåt mærke. Ja. Sådan blå bliver den. Sådan blå. Ja. Ej, det glæder mig til at se. Men så skal man stege den, og så ryger den blå farve væk i verden. Men lad os høre om den punktstokkede rørhat. Er det også en kantarel, der er gul? Det er også en kantarel. Og det er også en orange kantarel. Okay. Nu vil jeg jo godt være den, der fandt den først. Det er vist 6 og 9. Altså, hvor brun skal den være? Hvor brun skal den være på toppen? Sådan helt... Men så skulle den også være gul i bunden. Skulle den ikke? Og gul stok. Så er det ikke den? Nej, det er det ikke. Det er sådan en ret afbladet kantarel. Nå, så det er en skidt en. Den gider vi ikke have så. Hvad Der så? har vi faktisk lige været heldige her. Hvad så? Hold kæft, mand. Vi har simpelthen været heldige at finde en punktstokket rørhat. En punktstommet rør. En punktstokket rørhat. Og hvad kan den? Det er en af de ret gode spisesvampe, vi har. Mm-hmm. Som jeg faktisk har været ret træt af, at vi ikke har kunnet finde. Eller jeg ikke kunne finde i går nemlig. Men den er ret karakteristisk på. Den ligner rigtig meget en Karl Johan svamp. Men på undersiden, hvor den har de her, der har den ikke helt lige så lys rør, som en Karl Johan har. Og når man trykker på den, så bliver den blå nedenunder. Ej, men bliver den så normal igen? Når du tilbereder den, så bliver den også blå. Og så skal du bare tilberede den, indtil den ikke er blå længere. Og så er den klar. Så har den fået, som den skal have.